Velkommen til Dybro. Denne simple guidede meditation vil hjælpe dig til at falde let og naturligt i dyb søvn. Så forvent og tillad, at din underbevidsthed får dig til at slappe mere og mere af. Jeg går ud fra, at du nu er klar til at falde i dyb søvn. Og at du har forberedt dig så godt du kan på, at du nu skal sove. Imens du ligger behageligt og tillader din krop at falde til ro i den mest behagelige position for dig lige nu. Og hvis du ikke allerede har lukket dem, så kan du nu om lidt lukke dine øjne. Måske blinke et par gange, inden du lukker dem. Og læg mærke til, at de bliver tunge. Og lad dem nu lukke i, når det passer dig nu. Og tag en dyb vejrtrækning. Imens du bringer dine tanker hen på netop din vejrtrækning. For nu er det din tid. Lige nu er det din tid til at sove. Til at slappe af og forny dig og alle dine celler. Og du kan forvente at se frem til den næste tid, hvor du kan føle dig mere og mere træt. Og mere rolig. Og støttet, nu hvor du slipper og slapper af. Og jo mere du slapper af, jo mere lægger du mærke til den stille rytme i din vejrtrækning. Og jo mere du tillader dig selv at slappe af ind i din vejrtrækning, når du stille trækker vejret ind, og stille puster ud. Kan du forestille dig, at den rene luft, du trækker ind, glider lige så stille ned i dine lunger? Med en sund og ren energi, der flyder roligt ind i din krop. Og du kan slippe alle spændinger nu, der forlader din krop med dine udåndinger. Du udånder alle dine bekymringer, så let som ingenting forlader dine spændinger og bekymringer nu din krop. Og andre lyde omkring dig vil langsomt glide i baggrunden og forsvinde. Og du tillader nu dig selv at slappe endnu mere af og gå længere ned. I en beroligende tilstand. En tilstand af dyb meditation. Et dybt afslappende sted inden i dig. En tilstand, der ligger i tiden mellem din vågne tilstand og din sovende tilstand. Alt dette mærker du behageligt nu, hvor hver eneste celle i din krop slapper mere og mere af.
og falder mere og mere til ro. Hver celle falder ned i en behagelig, rolig, afslappende tilstand. Og nu endnu dybere for hver vejrtrækning tillader du dig selv at blive dobbelt så afslappet som før. Dobbelt så rolig med hver vejrtrækning. Falder alle dine celler i kroppen ned i en dyb, behagelig, afslappet tilstand. Og en forøngende søvn, som vores krop, vores sjæl og vores sind bliver revitaliseret af fra dag til dag. Omslutter nu hele din krop. Læg nu mærke til dine tæer. Hvordan de afslappes og får en behagelig fornemmelse. Mærk dine fødder. Bare slip og slap af. Mærk nu dine lægmuskler og underben. Imens du indånder dyb ro i hver eneste vejrtrækning. Og slipper alle dine bekymringer og spændinger med hver udånding. Flyt opmærksomheden til dine lår. Der slapper mere og mere af og bliver rolige. Mærk, at dit underliv og din mave ligger roligt. Og alle spændinger forlader disse områder. Bevæg dig op gennem dit bryst og ud i dine arme. Ud til dine hænder. Bare slip. Mere og mere. Op igennem din lænd. Og slip de spændinger, der måske sidder her. Roligt og nemt slipper du alle dine spændinger. Og glider dybere og dybere ned i søvnen. Ned i den dybe søvn. Og nu, hvor du slapper dobbelt så meget af, op gennem din ryg, op til dine skuldre. Hvor din nakke er fuldstændig afslappet
og faldet til ro. Nu, hvor alle muskler og nervebaner slapper af, i en endnu dybere ro. Måske du nu føler dig behageligt tung. Måske mærker du en afslappende citron, der breder sig rundt. I din afslappede, rolige krop. Altid dybere ned i søvnen. Nu hvor din hage og dine kæbemuskler slapper helt af, dine kinder og øjne, slipper nu alle spændinger, der måtte være i dit ansigt. Er sluppet nu, hvor du falder dybere ned i afslappet ro. Og hele dit hoved er nu i ro, samtidig med at resten af din krop nu er fuldstændig afslappet og i komplet ro. Ligesom dit sind nu slipper de sidste tanker. Som du ser forsvinde ud i universet. Og nu er du klar på alle områder til at falde i en skøn, afslappende, dyb, dyb søvn. Om et øjeblik vil jeg tælle ned fra 10. Og jeg vil bede din underbevidsthed og dit dybe sind om at forestille sig, at du med hver nedtælling bevæger dig ned af din egen trappe, ned mod søvnen. En flydende og drømmende bevægelse, imens dit sind stiger ned mod endnu dybere søvn. Og når du når til 1 på din trappe, ned i søvnen, befinder du dig i din fantasi og i dine drømme, liggende i en liggestol, så behagelig som du kan forestille dig. Med udsigt over havet, og du lytter til de beroligende bølger, der skyller ind på land. Frem og tilbage. Bølgerne får dig til at slappe endnu mere af. Ti.
du går dybere ned, bevæger du dig nu ned ad trappen. Ni. Dybere og dybere. Du har det behageligt, er afslappet og rolig. Syv. Dobbelt så afslappet med hvert trin ned ad trappen. Seks. Fem. Dyb søvn. Fire. Dobbelt så træt for hvert skridt ned ad trappen. Tre. To. Og når du hører det næste tal, vil du glide ned i liggestolen og føle dig mere sikker og afslappet end nogensinde før. Et. Hele vejen ned synker hele din krop ned i liggestolen. Se og mærk dig selv i det mest afslappende sted i verden. Det mest rolige sted du har, hvor bølgerne vugger dig i søvn. Og søvnen breder sig nu i hele din krop. Som føles fantastisk, fuld af glæde og afslappethed på alle områder, på alle måder. Nu hvor dit dybe sind stadig lytter til bølgerne og min stemme, der hjælper dig til at slippe alle resterende spændinger. Resterende tanker og bekymringer. Bare se dem forsvinde ud over havet. Tillad lyden af hver bølge, der kommer.
til at hjælpe dig dybere og dybere ned i søvn. Den naturlige rytme fra havet afslapper dig nu mere end dobbelt så afslappet. Ved lyden af hver bølge. Tillader du dig selv at være med.